Der er 179 mandater i det danske Folketing. 175 af dem er valgt i Danmark, 2 af dem er valgt på Færøerne og 2 af dem på Grønland. Man skal være fyldt 18 år, både for at stemme og for at stille op. Ønsker man at stille op til Folketinget, skal man også have en ren straffeattest. Man kan opstille både i et parti eller som løsgænger. Ønsker man at stifte sit eget parti eller stille op som løsgænger, skal man inden for 15 dage før valget have samlet mindst 20.000 underskrifter. Et mandat koster 20.000 stemmer. Et etableret parti skal dog have mindst 2% af stemmerne, svarende til 4 mandater, for at komme ind i Folketinget. En løsgænger kan nøjes med sit ene mandat. Der er 135 kredsmandater og 40 tillægsmandater i det danske Folketing. De 135 kredsmandater fordeles til de største stemmeslugere i hver kreds. De 40 tillægsmandater gives så til de partier, som egentlig matematisk er berettiget til flere mandater, end de har fået i valgkredsene. Således at det afspejler folkets stemmer bedst muligt. Kredsmandaterne udregnes ved, at man tager de afgivne stemmer i alt, dividerer med antal danske mandater, altså 175, og så igen dividerer med partiets stemmer. Og det var egentlig tillægsmandaterne, man beregnede på den måde. Det beklager jeg.